Og goddag igen. Nu er det tid til en ny spilleromsmag. Klokken 10:07. Og den lyser ikke engang rød nu. Batteri, jeg har prøvet mega mange. Den her har jeg... Yes, prøv den her. Road 77. Vi er ikke logget ind. Det er demo, det er gratis. Koster ingen penge, det er ikke rigtig penge. Jeg er ikke logget ind. Jeg har, tror jeg har optaget den her, har jeg optaget, fordi jeg scrollede ned i bunden, og så tog jeg nogle random, tog nogle tilfældige. Så skal den på 100, og det er det her mærkelige bet-system. Så hvis jeg nu trykker videre her, så springer den ned på 2 kroner. Yes, så hvis jeg samler indsats, jeg spiller på en anden strategi, sætter på 100 her, så vil den springe op. Yes, for højere indsatsniveauet 2 niveauer efter 5 tab efter hinanden. En gentagelse øger indsatsen med yderligere 2, det vil sige 10 gange. Yes, hvis jeg taber 5 gange træk, det gør man så satserne, og så taber man endnu mere, jamen, så har man jo tabt alle pengene i 1 minut. Yes, booster. Yes, for højere indsatsen 1 niveau 1. Et niveau, et tag, et så der nås et niveau på 4 niveauer over startniveau. Nul stilles efter gevinst. Det vil sige, hver gang man taber, så forhøjer den indsatsen til 4 niveauer, det vil sige 10 gange. Ja, yes, skal vi gøre det? Den er ikke særlig spændende. Okay, det er sådan samlet, den jeg kan godt forstå, hvis man taber, ja, så dobler man op. Taber det, så dobler den op, så dobler den op. Og hvis man vinder, så tjener man sine penge. Jeg skal lige se på reglerne. Yes. Der er nogle 5 free 7000. De der syver med noget farve og kroner på. Det er sådan meget simpelt. Så der er overtake. Respins. Så er der nogle free spins, bonus spin. Men den er altså ikke særlig god, den her jeg har, så er det ubetaling. Jeg har spillet på den der. Jeg spiller så åbenbart på den røde der. Men den er altså ikke særlig god, jeg har spillet på den før. Se, nu stiger den til 200. Noget med, når man taber, så dobler den op, og taber, så dobler den op igen og igen. Og så nulstiller den, når man vinder. Jeg ser lige klappe skærmen sammen. Den er 18.50, det vil sige kl. 17. Har vi i hvert fald set den. Nu satte sådan 600, og nu satte sådan 1000. Så nu bliver den på 1000. Så jeg kan godt se, jeg kan godt forstå, at jeg kan spille på den her. Når jeg spiller med rigtig penge. Jeg har prøvet, hvor den sidder. Det er sådan, at jeg tabte 10.000 kroner. Det var ikke en særlig god pengestrategi. Yes, skide morsom. Skide morsom, og han tabte 10.000. Det er heldigvis ikke rigtig penge. Yes, skal vi stoppe under... Yes, skal vi lige have den over 5 minutter? Nej, jeg har spillet på den her, og den er ikke særlig sjov. Nu har
laver vi så 5 minutter i S-cut.